Hej og velkommen tilbage. Goddag og velkommen til Higgy-drikkerne. Ja, undskyld hans opførsel. Jeg prøver bare, om der er sådan en, der hedder Magnus fra vores. Nå, ja. Han er sådan rimelig godt tartet der. Lidt ligesom Jeppe. Men ja. Goddag. Nu kom jeg endelig ud af den der PvP. Eller, ja, det tog egentlig ikke ret lang tid. Men Bare pisse sjov. ja, det kan vi da godt sige. Han lyder helt totalt spændende og underskud. Jeg har haft det så sjovt. Simpelthen. Ja. Ha. Skal vi have lavet noget ned til en mine? Nej, det er for farligt for Creeper. Men jeg kunne hakke. Hvad fanden har du gang i? Det her hvor stien den skal være. Okay, så. Du må ikke sætte den på endnu. Jeg smadrer den også på det her. Sådan her. Må jeg sætte den på nu? Ja. Ja, det heroppe, det er så det, der skal sådan blive over etagen på vores hus. Hvor vi skal lave et køkken og lidt andet bras. Andre, der vil have sex. Ja, jeg må undskylde hans opførsel. Seriøst, det kan da ikke kun være mig. Nej, okay, det var nok rigtig ret i. Det ville da være Jeg underligt. vil gerne have 6 diamanter. Ja, vi har så kun 4. Så det kan jeg rigtig lade sig gøre. Vi skal også have noget, der går helt op et eller andet sted. Der skal vi have lavet en eller anden ting på, sådan at man ikke... Nu skal jeg lige lukke. Vi går lige... Jeg skal lige ind og købe noget. Det er ulovligt. Ej, ikke når man køber det på et sort marked, så er det ikke ulovligt. Nej, det er selvfølgelig. Nej, det var ikke den vej, jeg skulle. Hvor heroppe? Ja, kommer vi lige hjem til Redstone-butikken. Der er sådan nogle fine butikker her. Som virkelig er pisse godt. Ja. Så skal vi lige have en piston. Det må vi hellere købe i hvert fald. Så køb det. Skal vi købe en mere bare for en sikkerheds skyld? Det er vi nok ikke råd til. Nej. Nå jo, det er bare fordi man skal gøre sådan der. Nej, det har vi ikke. Hvor mange har vi? 28. Nej, sådan en der kan skulle lave derhjemme. Har vi redstone lavet? Nej, Så må jeg også have købt noget af det. vi har kun 6 stacks eller sådan noget. For helvede, nu har jeg ikke flere penge tilbage, for det du sagde vi ikke. Nej, vi har ikke 6 stacks. Vi har... 3. Vi har 1, 2, 3, 4. 10 stacks og 4 stykker. 10 stacks. Nej, 9 stacks. Nå. Ja, så har vi kun 4. Jeg kan da vist mærke noget. Jeg har noget, jeg skal have lavet om her på et tidspunkt. Det
Det er fordi jeg har min computer til at bestå på sådan en plastikmod. Men eftersom at den her computer den køler sådan ret kraftigt, og computeren bliver ret varm, så... Altså jeg spiller på bærbar, så den her plastikmod, den er ved at blive lidt... Den er ved at blive sådan lidt... Varm. Ja, måske kan den godt ske at smelte lidt. Det er den allerede lidt. Ligesom Magnus Jern. Hallo, gider du så godt lige at acceptere, hva'? Nu har du sendt en anden måde, men det står i en kiste. Eller det står ikke i en kiste. You know what I mean. Nej, Bitch. Så for du. ja, det er sikkert. Hvad fanden? Hej Frosty, skal vi være venner? Nej, det tror jeg så ikke. Skriver Frosty så tilbage. Okay. Ha, okay. Jeg skal lige have lavet lidt noget smart grief og noget her, sådan at smart griefer ikke kan komme. Og så må vi jo se om grief busters de kommer. Den er pist, den der, den skal vi nok have til at se helt derinde. Du er lort til redstone. Hvad? Du er altså lort til redstone. Tror du ikke, jeg skulle lave det? Ej, ja. Jeg er skidegod til redstone. Fandme den dårligste. Og hvad så? Ej, du er så underlig. Sgu lige meget, du skal bygge vores hus, ikke? Og du er arkitekten her. Nu giver jeg dig lige mega mange likes til den her video. Like videoen, hvis I synes Jeppe er underlig. Kæft, der røg lige et par likes ind der. De ved ikke, hvem Jeppe er. Jeppe, det er ham den underlige, som jeg sidder og taler med. Nu ved de, hvem jeg er. Du. Laurits, Nej, har du en redstone forlænger? hvad fanden er det? Er det repeater eller hvad? Ja. Ved jeg det sådan på den? Ja. Jeg skulle være i 30. Det er som en eller anden, der hedder Ben. En, der hedder Bent. Nej, jo, jeg kender faktisk en, der hedder Bent. Har du en repeater, eller hvad? Nej. Nå. Hvordan er det, man laver sådan en? Du tager 2 restaurant fakler og... Det har jeg ikke. Den her. Men jeg... Det skulle den efter lave. Det skal bare bruge en fakkel sådan noget. Nå, okay. Hvad fanden har du været i gang i her? Nå, du vil lave det der. Kan du ikke lige lave det her over stigen, den skal være lavet? Ellers så kan jeg ikke komme op. Men det er forresten også lige møg. Så skal jeg alligevel ikke op. Jeg skulle bare lade den her. Så går vi lige herned. Er det ikke sådan her, man laver et klistret stempel? Sådan der. Ja, der var nok til at lave det hele vejen rundt.
så skal vi lige have lavet noget heroppe. Okay, nej, det vil jeg lave lort i første stund. Kan du ikke lave en workbench, så jeg også har en heroppe? Jeg tror, at man skal have hele noget nede under banen. Prøv at lave. Jeg laver sådan, at man kun kan åbne indenfra, Laurits. Det er en god idé. Hvad? Nej, jeg har ikke nogen fine idé. Ja, jeg tænkte nu nok. Fuck, der er en, der ikke engang ved, hvordan man laver et håndtag. Selv jeg ved, hvordan man laver sådan et. You put a stick and a piece of cobblestone in a vertical line. Fucking dumbass. The fuck? What den ser? Sådan der. It doesn't work. Try to put it rather than your arm. It doesn't want to be live. Laurits, kan du ikke lige gå hen og købe sådan en repeater? Jeg har ikke flere penge. En repeater? Ja. Hvorfor fanden bygger vi ikke bare en? Fordi vi ikke har nogen redstone-fakler. Fanden, de er så fucking nemme at lave. Jeg har lavet en. Ej, hvor flot. Her. Ham der Captain Awesome, han kommer altid. No caps. Fuck you. Hov, nu skal jeg lige trolle ham. Lol. Han skal jo ikke til dig. Han rager bare på mig. Dumbass. Hvor er det egentlig vores TNT er? Det er henne i en af kisterne henne i Grieferhuset. Jeg kan ikke se det. Det er den nok også taget. Hvis det ikke virker, så hader dit Minecraft mig. Prøvt. Fantastisk. Det er altså fantastisk, at man kan lave sådan noget. Det er helt utroligt. Så fantastisk det er. Det må du. Det må du lade. Det er ikke for. Hvor fuck går det her? Det første vi skal flytte, det er make. Madkisten? Nej. Jo.
What the ass? What? Want to raise the ass? Hvad fanden mener du? Bare for en vejerøv. Men det ikke med vejerøv. Nej. Det var fordi han skrev, I tried, but I put the covers the wrong way. Og skrev, what way? The ass. Kommer snart tilbage, eller hvad? Du skal... Jeg mangler mad. Du skal lave den der... Jeg har slet ikke en hel kiste. Laurits, du skal lave den der repeater. Ja. Stadigvæk, fordi jeg skal bruge den. Det er bare sådan en ting, der hedder, at jeg skal lave en dør. Det behøver du ikke, når du har et spil. Fordi at det her det er en meget mere avanceret dør. Sådan en special psykopat en. Ja, alle døre mere avanceret end dig. Ja, okay. Baby! BMB. Jeg sagde BRB. Hvordan er det, du laver en repeater så? Så sig den sgu da, nu kan jeg selv lave den, ikke? Nå. Men kan du ikke lige lave den? Her er 2 fakler. Nej, Laurits, hallo. Bag dig. Ja, det var godt. Så lav den lige. Fordi det der du kalder for internettet, det kender jeg altså ikke til endnu. Og pisse mørker ind, det kan jeg tage. Jeg er også ved at sætte noget lys. Og hvor er taget? Jeg skal ikke være kæmpe fakler. Hvad så hvis det er pæne fakler? Det er det hele ikke. Her skal du crafting tables. Men der må godt være lys hen over døren. Det her, det skal flyttes. Nå. Laurits, nu laver du en repeater. Hvad er det, du skal... Nej, du har ikke lige brugt vores... Hvad var det, du brugte op? Hallo, jeg har hakket det. Hvor meget mere skal der hakkes, Laurits? Her, tag min. Jeg har allerede lavet den. Jeg laver repeater, hvis du tager med lort. Sætter du bare en ene kiste. Ja. Ja, der er det. Jeg ved ikke rigtig, hvor jeg har fået dem frem. Jeg har 4 kister. Nej, det er nok dem, du smadret herovre. Dem får du lige tilbage. Sådan, lav sådan en repeater.
Jeg troller bare ham der, kaptajn Everson der. Kaptajn Everson. Det skal du smadre, så laver vi også en sådan stige op over i den her side. Laurits. That will look best. Nu skal jeg til. Så der skal lige være nogle fanden det hedder. Nogle birketræer. Ja. Jeg skal have også bruge noget redstone. Hvor mange? Og jeg skal også bruge en masse flere fakler der. Hvad fanden? Så tager du en gang til redstone, jeg ligger til dig. Fordi vi har lige skal tilbage i kisten. Jeg har nogle fakler. Fakler, almindelige fakler. Sætter også lige 2 fakler ovenpå. Hvad fanden? Var det ikke sådan crafted fucking redstone torch? Eller brugt på sticks? Hvad for noget man... Hallo? Men hvis man skal lave en... ja, så skal man bruge sticks. Og her, jeg har 6 sticks her. Bag dig. Sådan der, du har fået dem nu. Hvordan troede du, man lavede dem? Nej, det gjorde man før, der lavede man bare med en fakkel og sådan noget redstone. Jeg skulle altså kun have brugt en. Ja, faktisk. Hvad fanden, her skal sgu da ikke stå. Skulle der ikke stå crafting tables der? Var det ikke det, du sagde? Nej. Nej, det var den anden side. Så skal vi se, om den virker. Det gør den. Skal bare have et stykke jord på. Så virker min dør. First word. Ja, hvad med det? Fra Martin. Ikke lige nu. Du må komme op til mig så. Nej. Hvad? Okay. Hvad fanden, jeg brugte sgu da ikke det der besøg. Nå, fuck det også det. Hvor gjorde du bare det lige? Laurits, åbn op. Hen på min dør. Fordi ellers får du ikke mit... Der sidder sådan et håndtag. Tak. Er det den bedste, Nej. hvor du kunne finde ud af at lave? Hvor fanden er der træ? Hvor? Der sidder sgu da heller ikke noget træ. Nå, det er fordi der er træ. Nej, Laurits, du må ikke smadre det. Vel,
det. Hvorfor fanden er det? Det her ser sgu da overhovedet ikke naturligt ud af træ, der var vokset ind i en jorddynge. Jo. Jo, det gør. Nej. Ja, Er det vest under det her? Hvorfor det ser fanden sgu da fint normalt ud. Hallo? Når man går ned ad stigen, så knirker det. Er du klar over, hvor meget nemmere Laurits, jeg er ret meget ligeglad. Og så ser det heller ikke så åndssvagt ud ovenpå. Han skal altid ret på mig. Hold kæft. Det er så dårligt. Der mangler jord. Jeg er da ligeglad. Det gør jeg også. Hvad fanden, du skal ikke tage den der. Her, det er jord, jeg havde. Nej, og så skal det lige gå ind hen til siden. Så behøver jeg nemlig ikke flytte håndtaget. Sådan! Kæft, hvor er du træls. Hvad er der for? Nu skal jeg få den til at flytte håndtaget. Fucking dog af. Sådan der, nu virker den. Den der kan du ikke smadre. Så bare sæt et stykke træ der. Okay. Der er lige ved siden af træet. Du skal sgu da ikke bare smadre træet. Bare lige lave det sagt. Åben lige. Det kan sgu da egentlig bare være her. Laurits, jeg tror også heller, du må lave et eller andet, så man ikke kan se noget, når den bliver åben. Hvad? Sådan der. Sådan. Nu er det fint deroppe, Laurits. Hvad har du nu lavet? Jeg har ikke lavet noget. Hvad fanden? Sat bare et stykke ekstra træ. Laurits, det skal være der. Jamen, jeg skal have noget. Jeg laver den træ. Hvordan helvede laver man træ, når du sætter en sapling? Nej, det kan man sgu da ikke om på en piste. Det der ser i hvert fald ikke særlig normalt ud.
Nej, Må jeg ikke lige se? Ej, det var ikke meningen det der også. Må jeg ikke lige se din saks, Laurits? Ej, det ligner sådan en rigtig saks i min texture pack. Ja, jeg kommer tilbage med min saks. Ellers så kommer jeg og klipper noget julepynt til jer. Okay. Laurits, her der skal der også dækkes af mit eller andet. Lige her hvor jeg står. Smash jeg ikke stige, kan du så komme her? Okay. Og så var det rømme. Det er så i orden. I am the Cookie Monster. Okay, vi tager lige vores... I am the Cookie Monster. I am the Cookie Monster. Ingen kan genkende mig, når jeg griefer. Fordi jeg er Cookie Monster. Nej, jeg griefer nemlig ikke. Ha! Det gør jeg sgu ikke. Kun gang imellem. Shit. Hvem er herinde på serveren? Næsten ikke. Så siger vi det. Kun en gang eller to. Men hvis jeg bliver griefet, så... Så, nu har vi et helt nyt træ der. Det kommer til flot lave, synes jeg. Hvorfor fanden har vi slået det der? Du kan komme med, ja. Laurits. Det er ikke særlig godt skærmet af heroppe. Okay. Prøv at komme op og kigge. Hvor er det her? Man kan se der, hvor den der piste, den trækker sig ud. Se selv. Ja, fuck det, så sætter jeg bare min bølge. Det ser helt fuldstændig normalt ud, ja. Åben for mig. Fordi jeg ville have lukket. Okay, du åbner fordi det var fordi du nåede lige at lukke den, inden at jeg skulle have lukket den. Nej. Pas lige på. Nej. Okay, hvad laver du? Der skal være break. Det lyder så fucking godt, når man er ved at kravle op ad sådan en stige. Så knirker den, når man er ved at kravle op ad en stige. Nå, hold kæft. Kun når du gør det. Kan du gå der væk, man? Nej, jeg kan da lave en fail. Fail. Okay.
Nå, der skal være det der... Ha, jeg nåede bare at sætte en. Ja, så vender den Fuck forkert. klart. Det er travlt. Ha, jeg nåede til en. Ja, den er forkert. And the body shake. Laurits. Nu stopper det ikke bil. Mm. Hvor der går lidt over Laurits, du skal lige sætte en, sådan en ting, en fakkel lige over, der hvor man går ned, hvis man skal ned. Fordi, Hvorfor? yeah, Okay. nu er det pænt. Og så kommer der også lidt mere lys. Hvem er dum? Det ved jeg ikke. Nå, men nu har vi jo egentlig fået bygget vores hus her. Så du ikke, hvad jeg skrev? Du viste mig. Jamen, nu har vi fået lavet vores hus, så tror jeg egentlig, vi skal til at stoppe den her, hvis jeg skal nå at uploade den på en dag. Altså, jeg tror, det vil være 1,5 time eller sådan noget. Ja. Yeah. Det fylder nok et par gigabyte. Jeg tror måske, du skal dele den op i et par episoder, måske. Måske. Nå. Det er noget med Iron. Jeg har noget kiste. Men har du flere? Nej, ikke noget. Jeg har flere kyllinger med mig. Nej, det var sådan ret nede. Nej. Har du stoppet videoen? Ja, nå. Nå. Og to flere, der vil skifte over til den normale texture-pack. Så jeg lige kan se vores hus i den også. Det ser bare slet ikke lige så pænt ud. Fuck, vores hus, det er egentlig grimt i min normale texture-pack, eller i default texture-pack. Nå, det var det, du havde sat der. Jeg skal også lige se ovenpå. Og ovenpå, det ser fint ud. Der er bare meget mørkere i den, jeg plejer på. Det er... Nej, vi kan også lige prøve at tage den der. Den fede Griefer er nu online på Skype. Ja. Yeah. Er det stadig? Sådan her ser den så ud i en anden texture pack. Hold kæft, det er egentlig grimt. Det er din texture pack, hvad har du forventet? Eller, ikke min texture pack, men en af de andre, jeg har. Hov, nu kommer jeg da vist lige til noget, jeg ikke skulle. Ej, jeg synes, det var rigtig klogt gjort det der. Så prøver vi til den der. Når Captain Norton, han skriver altid, Data, I'm busy. Han er bare altid travlt, og simpelthen har tid til at være i kurver. Det her, det er en ret fed texture pack. Nej, det er SPHX pur. Nå. Så skulle du også til at sige. Okay, så fed er den heller ikke. Den er sådan lidt...
Nu skal jeg blive over 10 Ja, timer. så jeg synes, den her texture pack, den er sådan lidt for Heidi, der lige skrev. Ja, nogle gange så skriver hun til alle. Det var også lige, at skrive til mig. Og derfor jeg sagde, Ej, vi skal vist have den gode texture pack på. John Smith. Jo. Nej. Ej, vi skal have din texture pack på, hvor der er pornobilleder på malerierne. Nej. Har du stadig den? Jo. Vi må hellere lige svare her. Goddammit. Hun har jo skrevet en gang mere. Ja, det er også lige med. Hun er jo trods alt en pige. Bitch. Bitch. I er bare sådan mega onde. Bitch. Ha, gøy. Ja, Jeg skal nok have taget til mig. Ja. Jeg bygger en Jeg laver mange ting. Nå, men Laurits, skal vi til at stoppe den her, eller hvad? Yeah. Yeah. Ja. Jeg må nok hellere dele den op i nogle episoder. Men vi ses, folkens.